Hej og velkommen. Jeg skal spille Arsenal. Det her, det er et skudspil. Jeg er inde i et map. Og er på blå team. Her. Ja! Ja tak. Nej, jeg er død! Fuck. Nå. Det er en sindssygt godt det her. Dø. Nej, hvorfor? Seriøst. Jeg kan ikke lide det her. Jeg er bare ikke lige så god til. Seriøst. Dræb ham der. Fik et chok. Og der er han. Nej, hvorfor jeg... Seriøst. Er der nogle røde mennesker? Er det rødt menneske? Røde menneske? De der. Nej, men... Seriøst, jeg vil meget gerne snart have en anden gun. Nej! Ham der, han... Ja tak. Kom nu. Var der en herom? Er der en herom? Nej, det er der ikke. Ja. Hvad sker der? Hvor er alle de røde mennesker? De her. Nej! Jeg er virkelig dårlig. Jeg er lort. Der er en der. Hvad er det her for en gun? Den kan jo ikke ramme noget. Ja tak, han døde. Hvor er de? Nej. Der. Ja tak. Hvor folk henne? Jeg er jo stok hernede. Ja, kom op. Ja! Hvor er folk henne, seriøst? De er virkelig stille. Der! For helvede. Kom nu, dræb ham! Seriøst, er det her en bug i spillet, eller hvad? Nej! Hvordan kunne hun skyde mig? Ja. Nej! Jeg har en sniper, den er... Den her sniper her, den er virkelig... Nej! Hvad er det her? Jeg er på 6. plads. Bedre end ingenting. Hej selv. Nu lige dans. Det skal være Matrix. Skip. Jeg vil gerne danse. Inde i shoppen. Jeg skal være return shop. Owned. Return. Bundles? Nej. Den her, den er fed. Den har jeg lige købt. Go to logger. Jeg skal ikke være en pige. Det gider jeg ikke. Jeg vil være en secret agent. Back. Nearly. Ja. Så vil jeg have den her.
donut. Og default British. Okay, godt. Så går jeg lige ind igen. Jeg vil selvfølgelig være blå igen. Det er min yndlingsfarve. Der har den næsten. Ja, one shot. Nej! Jeg er virkelig dårlig lige nu. Jeg fik et chok af den der klovn der. Prøv lige at se den, mand. Prøv lige at se den der klovn. Ja tak, jeg fik en. Kom nu lidt, mand. En pistol, det er ikke særlig godt. Men prøv lige at se den der klovn der, mand. Var der en hernede, eller var det bare scam? Nej. Hun troede klovnen nok. Ja, her. Ja. Nej! Hvordan one-shotter hun seriøst? Klovn. Ja, der. Nej! Jeg gav hende 68 skade, jo. Seriøst. Der. Ja tak. Der, her. Ja tak. Det her våben her jo, det er jo giga. Herover. Nej! Hende der, hun er så sindssyg. Så har jeg fået sådan en lortegun. Nej, hvorfor går hun efter mig? Nej. Der er et game mere, og så er det slut. Seriøst. Nej, 2 games mere, så er det slut. Jeg gider ikke mere. Hende der, hun er sindssyg. Der er jo sådan en sindssyg klovn. Ja, hende der, hun er der. Hende der, hun er her. Der. Ja tak. Hun er her. Ja tak. Ja, nej! Hvor lidt til skade gav den lige. Den er jo virkelig dårlig, den her. Ja, her. Seriøst. Jeg vil gerne snart have en anden gun. Nej, bro. Han klovnen tog mig kill. Fik jeg ham? Nej. Ja. Kom nu. Jeg kommer af med den der flammekaster. Hende, hun er her. Hun er død. Hun er død. Ja, der er en her. Der er en her. Kom nu lidt. Der er en her. Ja, fik ham. Eller personen fik jeg i hvert fald. Nej! Yes, better computer. Døde jeg af. Jeg ved ikke, hvad det er. Seriøst, hvordan one-shotter de? Nej, seriøst. Jeg er med den. Ja, der står en her. Nej. Den her. FFA. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg venter lige til vi kommer i gang igen. Så. Hej. Nej, jeg vil ikke være på rød. Ja, der. Ja, tak. Var det ikke mig, der fik ham? Men så ham der på det andet team, altså. Woo! Hvad er seriøst?
Jeg skal ikke danse Fortnite-dans. Nej, nu... Jeg fik et chok. Jeg tror, jeg var på blå timen. Folk elsker bare det her, altså. Det er næst sidste, så... Hvordan går folk det der, men den gider bare ikke at skyde. Seriøst! Se det der, altså. Er jeg teamleder? Okay, godt, der er jeg ikke mere. Godt, jeg har min kniv, I have my knife. I have my knife. Ej, nej. Undskyld. Ja, der. Folk kan... Den her. Kan ikke... Nej! Det var så også næsten sidste game. Ej. Jeg vil gerne være på rød. Nej, jeg er på blå. Yes, jeg er blå. Der er folk derovre. Fik jeg en? Jeg skal virkelig hele. Ja. Der er folk dernede, så er der en her. Det er mit kill. Hvor folk henne, mand? Nu er jeg hernede, og jeg ved ikke, hvor folk er. Ja, tak. Prøv lige at se det her. Kom nu. Nej, Mester Tom er jeg. Yes, better computer også. Hvordan døde jeg? Han stod der. Jeg synes, det var lidt mærkeligt, hvordan jeg også bare lige... Jeg ramte ham seriøst, altså. Hvad er det her? Hvorfor? Jeg skal jo blive heroppe i trakten, altså. Kom nu, jeg fik hende. Jeg ramte hende 10 i det mindste. Jamen, hvad her? Det var ikke særlig godt at gemme et sted. Sidste slutter vi af på det her. Nej. Hvad? Han har en blomst, jo. Nej. Søsten har gun her, den er forfærdelig. Se det der, altså. Mester Tom er jeg. Når der ikke engang er lige spawnen. Eller spawnen.
Jeg kommer af med gunnen. Kom nu. Ja, jeg vidste, han ville gå efter mig. Han er så grim. Oh my god. Sådan der. Det er godt, fordi jeg er lige ved at komme hjem, og vinteren er lidt bestemt. Okay. Man kan slæbe sådan der. Det tager lang tid at komme i. Det kan jeg se. Jeg er virkelig bange for ham her. Han er sindssygt hurtig. Altså, han flyver jo. Jeg tror nok, han er 3 gange så hurtig for mig. Jeg går lige op på over selv på det. What? Det er godt, at det er dig og mig, der er sådan af anden og tredje plads. Ja, nej, ikke den her, ikke den her. Så var det område sådan der, hvor de tager en kæmpe bid. Men jeg holder tæt på mit ej her. Hvis jeg kommer tæt på. Jeg tager bare helt område. Ja, fik en ny gun, mand. Nej, Hersi 31. Der er en flue, gå lige væk. Wow! Ja, jeg kom på en 10. Nå, det var alt for denne gang. Jeg håber, I nåede at så med. Aha.